omvendte. Forleden var jeg under en forestilling stærkt generet af min sidemand, der efter min mening burde være blevet hjemme. Vedkommende hostede og nøs flere gange til tjene for publikum og spillerne på scenen. Kan teaterne afvise syge mennesker, eller i det mindste bede dem gå i pausen? Jeg forstår det så godt, og vi kender det der med en hoste. Og der er en gammel regel, hvis vi kan kalde det det, men i hvert fald ofte sker det sådan, at hvis en eller to hoster, så breder hosten sig. Og det er forfærdeligt generende, men man kan ikke bortvise folk. Hvis man tager med kystbanen og kommer til at sidde ved siden af en, der hoster og bruster, kan man jo heller ikke bede vedkommende stå af ved Vedbæk station. Det kan man bare ikke. At det er hensynsløst af folk, det kan vi selvfølgelig godt finde ud af. Men på den anden side, Sofie, som bor i Aalborg og rejst over til København for at se det stykke og glæde sig til at se det i Det Kongelige Teater og er utrolig forkølet. Vi kan ikke sige til hende, at hun ikke må få lov at gå i teater. Det er et problem, men jeg synes, det er 10 gange værre, når mobiltelefoner ringer. Og jeg har været ude for på Det Kongelige Teater, at en mobiltelefon ringede op på balkonen. Og da det skete tredje gang, så afbrød man forestillingen, og skuespilleren gik frem og sagde, at nu måtte den telefon altså stande, fordi de var kommet fuldstændig ud af det, husk på, at de lever sig ind i de her roller. Har du oplevet det dilemma, det kan være, at du har en rigtig dyr og rigtig god billet, og egentlig er lidt for syg til at tage afsted? Nej, jeg går i teater med 39 masser gange. Så du skal ikke bede mig at blive hjemme. Jeg siger, at teateroplevelsen for mig tager glemmer, jeg går ind og feber, benene ryster, men jeg går i teater og lever, ligesom hos Andersen Kjør. Og bente og smitte en hel sal. Ja, det er jo rigtig nok, men de fik jo den aftens oplevelse, ikke? Ja, at gå i teater med brækket ben og gips hele vejen ned. Jeg har rejst på teaterrejse til Oslo med båd med gips og sådan noget. Og hver gang har jeg tænkt på H.C. Andersen, fordi når han havde tandpine, så skulle han... Hvad gjorde man den, da man havde grødomslag? Og så fik han grødomslag rundt om hovedet, og så gik han i teater alligevel. Og når han kunne gøre det, så kan jeg da min sanden også gå i teater med høj feber. Og derfor bliver jeg også frygtelig intolerant over for folk, der siger, jeg havde lidt hovedpine, jeg kunne ikke komme i teater. Det kan de jo ikke sige til mig.